det dog, der sker. Hvor er mit julemands humør? Se udenfor, det sneer. Og der er is på alle søer, men der er ingen julestemning her. Mon det bliver jul i år. Min julepost er væk. Kan børnene ikke skrive mere? Jeg plejer at få en sæk. Nu har jeg bare dette her og gule øjne under vores seng. Mon det bliver jul i år. Ja, det bliver jul i år. Julen står på spil. Søde børn skal sende brev til julemanden, og vi må tage en tørn og være gode ved hinanden, for ellers bliver det aldrig rigtig jul. Mon det bliver jul i år.